her tilladelse til Sara Højer, Jesper Elmhoff, Nikolaj start nummer 8, start nummer 9, Trine Møller skal holde sig klar på banen nummer 1, så vi har start nummer 10, Lena Ida Blank, der skal holde sig klar på for helvede. Nu prøver lige at tage det sammen. Vi har 3 fejl i ekipage, der skal ud opspringning. 3 ekipager, Julie Holtbæk, Eksbæk og Sara. 3 Emilie Kok, Ejbo, Ens. nu fart på det. 4 er Emilie Skovgaard. Ja, det er jo godt. Ja da. Du får start nummer 9 på banen, Trine Møller og Lene Vis. Ja, flot. Den der!